Det er ikke dagen, der begynder. Det vil være mørkt nogle timer endnu. Men på den anden side af jorden går med dobbeltgænger, og solen varmer på hans hud. Jeg ved det helt sikkert, for jeg kan mærke heden som en glød, som en forventning i det fjerne om røde nuancer, der ligger kølige kærtegn som en væske mod min hud. Dobbeltgænger arbejder længe, mens jeg ligger på min seng. Jeg hører rytmen af hans hakke, mens den banker i jorden foran en skrænt. Måske kan han høre mig snorke eller vende mig i min seng. Måske hører han det som en torden, når solen glider ned bag skrænten og står op hos mig som en glæde over altings foranderlighed og konstans.